Godmorgen mand, og velkommen til den her video. Lige nu sidder jeg i sådan en hygge tæppe ting. Et tæppe med ører, fordi det synes jeg er pisse hyggeligt. Og jeg frøs, og så tænkte jeg, at jeg kunne lige så godt sætte mig i den her, fordi det var det, jeg ville gøre normalt. Jeg er ikke mærkelig. I dag bliver det en storytime, hvor jeg vil fortælle to historier. Fordi der er ikke rigtig nogen af historierne, der er særlig sådan lange, så jeg tænkte, at jeg lige så godt kunne fortælle to i stedet for en. Okay, så jeg tænker, at jeg lige vil starte med den første historie. Den første historie var fra, jeg tror, jeg gik i 5. eller 4. klasse. 4. måske. Hvor vi havde sløjt, og jeg hader sløjt. Jeg hader virkelig sløjt. Jeg hader sløjt, og jeg forstår ikke. Nå, hvad sker der? Jeg forstår ikke. Nå. Men jeg havde sløjt. Jeg er så glad for, at vi ikke har sløjt mere, fordi jeg ville dø. sløjt var de værste timer. Fordi jeg havde til noget med sådan nogle maskiner. Jeg var rigtig bange for de maskiner, der var noget i sløjt. Jeg var bange for save og træ og alt, der sagde. Så. Ja. Så var det så, den dag var kommet, hvor at vi skulle prøve det. Der var dekupørsaven, og dekupørsaven, det var en sav, hvor at altså pakkerne var sådan her, ikke også? Jeg ved overhovedet ikke, om de kan nemme det. Og så gik den sådan op og ned, og op og ned, og op og ned. Og så kunne man så tage, hvis vi siger, at det her er et træ, ikke også? Et stykke træ, og vi vil gerne have det taget over. Og så sætter man det ind, og så bzzz, så er det i to stykker. Ikke også? Skidesmart. Skidesmart. Men det, der var ikke noget sikkerhed på, så jeg kunne egentlig bare tage mine fingre derind og skære hele min hånd over. Det ved jeg så ikke, om det var muligt, vel? Men jeg kunne, altså, der var ikke noget beskyttelse på, så ligesom man ikke kunne dø. Så det var fedt. Og jeg tror, jeg havde allerede nogle veninder, som var lidt ældre end mig, som havde fortalt om, at deres en gang til sløjt, så var der en, der fik sad fingeren af eller sådan noget, og deres lærer blev fyret eller sådan noget. Så jeg havde allerede sådan en et mareridt inde i mit hoved om, hvad der kunne ske til sløjt. Så den kombi med, hvad det hedder, jeg tænker, jeg gør sådan her, det er lidt mere hyggeligt, at det sådan faktisk kan se mit ansigt. Men ja, jeg var fucking bange. Og jeg sagde sådan til min lærer, jeg har virkelig, virkelig, virkelig ikke lyst. Og hun var sådan, du bliver nødt til at lære det. Og jeg var sådan, jeg har virkelig ikke lyst. Jeg skal ikke bruge det i mit liv. Jeg har virkelig ikke brug for at lære det. Og hun var sådan, du bliver nødt til at gøre det. Og jeg er ikke så god til sådan nogle maskiner. Så hun tvang mig til at gøre det. Og den gjorde sådan her, ikke også? Og så tog jeg mit træ ind. Og så så blev jeg så forskrækket over, hvor stærkt den her kørte, fordi altså, fuck, jeg er dum, ikke også? Så jeg giver slip. Jeg giver slip på træet. Og så tager den her, hvad hedder det, savten jo med. Så det er sådan, så det gør sådan her. Og det er sådan fucking høj lyd. Men der var, altså, der skete ikke andet end den der lyd, vel? Men jeg blev så forskrækket, at jeg begyndte at græde. Og så kiggede alle fra min klasse på mig virkelig mærkeligt. Fordi jeg græd sådan, jeg blev virkelig, virkelig bange. Og jeg tror bare, det var fordi, jeg blev tvunget til at gøre noget, som jeg virkelig ikke havde lyst til, og som jeg var virkelig, virkelig bange for. Og ligesom, jeg var så bange for det, og ligesom min lærer, hun tvang mig bare til at gøre det, uden ligesom at spørge mig. Eller hun sådan, jeg var sådan, jeg havde, ja. Og så, jeg tror, alle fra min klasse var sådan der, fucking drama queen. Men jeg var så bange, og da det skete, jeg fik det største chok, og jeg troede, jeg skulle dø. Jeg troede virkelig, jeg skulle dø. Fordi det eneste, jeg havde inde i hovedet, var den der pige, der fik sat den der finger over, og jeg var sådan, det bliver mig. Jeg dør. Så ja, det var historien om, da jeg skulle prøve dekupørsaven. Okay, den næste historie er faktisk noget, som jeg oplevede i forgårs. Fordi jeg var ude og gå en tur. Jeg er faktisk ude at løbe. Jeg løber virkelig sjældent. Fordi at jeg kan godt lide at løbe, fordi jeg hører musik. Og
ja, jeg føler, at jeg er med i en musikvideo, ikke også? Det er den egentlige grund. Det er ikke fordi, at jeg prøver at være sund eller noget. Det er bare fordi, jeg føler, at jeg er med i en musikvideo, og jeg er væk fra mit hus og min familie. Og det er ret fedt også, ikke også? Så jeg var ude at løbe, og så jeg så den her kat. Virkelig, virkelig sød kat. Så jeg stopper sådan, hej ven. Og så begynder jeg sådan at nusse med den. Og sådan der, hvor er du sød, ikke også? Og så går det måske 2 minutter, et halvt minut, et eller andet. Og så er sådan, jeg bliver nødt til at løbe videre. Og så går jeg så videre. Og så begynder katten at følge efter mig. Og jeg fattede nada. Jeg var sådan, du bor der. Gå ind til, hvor du bor, ikke? Men det var sådan meget hyggeligt. Jeg var sådan, nej, okay, den er fælles med mig. Men den stoppede ikke med sådan at fælles med mig. Jeg har nogle videoer af, hvordan det ser ud. Jeg lægger lige med det her. Hvor min partner in crime? Hvor min mis? Missen er væk. Nej, der har en hende. Jeg kunne ikke sige, at jeg er dygtig. Jeg slapper af hende. Sådan. Nu løber jeg fødderfilt. Oh, nej. Der er en kat, ikke også? Den her kat har bogstaveligt talt fuldt efter mig de sidste 5 minutter, jeg har løbet. Og den er sær. Den er virkelig sær. Så den blev sådan ved med at følge efter mig. Og jeg sådan der, jeg begyndte at optage det til mine venner og snappede dem og var sådan, oh, what the fuck. Og det var virkelig, virkelig fucking mærkeligt. Og jeg var sådan, jeg blev lidt nervøs, fordi det begyndte at regne, og jeg var sådan, jeg gider sgu da ikke at løbe, når det regner, så jeg gik ind. Og katten fulgte stadig efter mig, så jeg gik hjem, og så stod den uden for vores hus og miavede. Så mine forældre, de sagde, okay, det er ingen søg, du bliver nødt til at følge den tilbage fra, hvor den kom fra, fordi ellers ville den stå herude og miave resten af natten. Og jeg var sådan, okay, og så fulgte jeg den sådan tilbage, så gik jeg ud, og så fulgte den med mig igen, og så fulgte jeg den tilbage til den vej, som jeg havde fundet den. Og så fulgte den ikke efter mig mere. Men det var virkelig, virkelig mærkeligt. Virkelig mærkeligt. Men den var virkelig sød. Jeg kaldte den for Kat Mismis, eller Mismis Kat. Eller Kat Mismis. Jeg kunne ikke gælde navn. Jeg var rigtig stolt af det. Fucking muted. Ja. Ja. Så yields. Det var egentlig den her storytime. Og da jeg troede, jeg skulle dø, mens jeg kunne køre sig af, og da jeg... da der var en kat, der valgte at fulde løfter mig. Tusind tak, fordi I så med. I kan finde mig på Instagram og Snapchat. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes om, at jeg laver 2 historier i en storytime. Om I synes, det er for meget, eller I synes, det er fedt, eller... Skriv, hvad I synes ned i kommentaren. Jeg tror ikke, I ved det, men jeg læser faktisk hver en kommentar. Jeg har sådan en app, hvor jeg kan se, når jeg ligesom får nye kommentarer, og den tjekker jeg sådan hele tiden. Så jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, som skriver kommentarer. Jeg læser dem alle sammen. Der er nogle få negative, men jeg fokuserer kun på de få positive, fordi at det er dumt andet. Tusind tak, fordi at I skriver en kommentar. Det vil jeg bare gerne sige, det betyder rigtig meget for mig. Fordi det tror jeg, jeg nævner for lidt. Men ja, tusind tak. Tusind tak, fordi I så med. Jeg elsker jer rigtig, rigtig højt. Og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej!